Et stykke køretøj her. Med kædetræk til styringssynligheden. Og den udstråler simpelthen varme. Og meget, meget flot mekanik. Royal Letters Patent, Aveling and Porter Limited, Rochester, Kent, England. Og det må være en ultra gammel konstruktion, der er nitter i stedet for svejste dele her. Sig mig engang, er det en dampmaskine eller en motor? Det er en damptraktor. Det er en damptraktor simpelthen? Ja, det er en damptraktor. Den fyrer sådan nøjagtigt som et lokomotiv. Hvad årgang er det? Den er fra 29. Okay. Det er en af de sidste. Så modellen er tegnet sidst i... Kedlen er nok tegnet i 1875-80 eller det omkring. Okay. Jeg har ikke... Det der lige med historien, hvornår man begyndte med det ene og det andet, det har jeg ikke så meget tjent på. Men det er en af de sidste, fordi at motorerne, altså eksplosionsmotorerne var ved at tage over simpelthen for alvor. Og økonomien i dem var jo så uøkonomisk, som det er jo. Du har jo en udnyttelse af energien på en 7-8%. Hvis du er en rigtig dygtig fyrbøger og kører i mange år, så siger de, at man kan komme op på 12%. Ja, hvor benzinmotorer i dag, det er en 20-30% eller sådan noget. Ja, det er jo sådan noget med 30. Det er i hvert fald betydeligt bedre, selvom... Ja da. Så, men den er vel egentlig også avanceret, siden det er en af de sidste dampmaskiner, altså avanceret som dampmotor, eller hvordan? Altså, nej, det vil jeg faktisk ikke sige. Om den kunne sagtens være 20 år ældre. Okay. Der er ingen forskel. Ja. Der kan være lidt i nogle støbeformer og sådan, der er lidt anderledes, men nej. Kan du ikke lige vise mig hovedkomponenterne og fortælle, hvad de forskellige dele gør? For for mig det er simpelthen fremmed land. Jeg ved ikke, hvad det hele er. Altså... Her er jo fyret. Nu er det meget, meget stille, fordi der er ingen forbrug. I det øjeblik, der er et forbrug, så kommer der sug igennem fyret fra under af, igennem resten op af dampen, der går op til dampmaskinen derhen, og så det har været igennem dampmaskinen, selv med igennem stemplet og er brugt, så går det ud i skorstenen og laver sug i skorstenen. Så derfor, når den kører, så bliver fyret fuldstændig vildt. Det der, det ligner en ganske almindelig brændeovn. Og det er det slet ikke, når det går løs. Og så brændstoffet, det er jo så godt gammeldags kul her. Det er gammeldags kul. Vi fyrer op på træ og går over på kul, når der virkelig skal bestilles noget. Hvor lang tid tager det så fra, at de tænder den første tændstik til, at den kan operere? Hvis den er helt kold, så er det 3 til 4 timer. Okay. Nu har vi prøvekørsel her i går, så i dag, jeg tror nok, at Karsten, 2 timer, så vil vi køre klar. De her glas her, hvad er det for noget? Det er en meget, meget vigtig ting. Damp er jo, som det sagt, lavet af vand. Det er et beskyttelsesglas. Inde i midten, der ligger der et rundt glas, og man kan godt se, at der er en boble derinde. Det er højden på vandstanden. Altså i kedlen? I kedlen, og den må aldrig komme under laveste vandstand, og det er jo meget vist her. Ja, fordi at så kan den springe i luften eller et eller andet? Altså. Ja, altså teoretisk set, så kan den gå tør for vand, men på det tidspunkt der er der stadigvæk 10 cm over det der her loftet i fyrkassen. Ja. Og fyrkassen skal blottes, før at det bliver permanent. Og den vil ikke springe i luften, Nej. Den vil bare gå i støv, altså den bliver ødelagt. Så sidder der en smeltesikring derinde, som smelter, og så går damptrykket ned og slukker fyret. Okay. Så slukker den simpelthen sig selv. Ja. Men det er ikke noget, man skal spare med. Hvad så det her apparat, der sidder ovenpå, hvad er det? Det, der begynder at blæse nu, for det vi ikke laver noget, og der er rigeligt ild i fyr, det er sikkerhedsventilen. Okay. Det vil sige, at nu producerer du damp, som du ikke laver, og det bliver så bare lukket ud. Men selve cylinderen og stemplet, cylinderen og stemplet, det er jo ligesom på en... Det minder jo ligesom, at det er på en stationær motor, som man kan se inde i hallen derinde. Ja, det er det. Men forskellen er, at dampen kommer udefra, eller trykket kommer udefra, og ikke indefra. Ja,
trykket kommer udefra og bliver ledt ind i cylinderen, og så går stemplet tilbage. Ja, i modsætning til en internal combustion engine, hvor trykket kommer mellem stempel og topstykke. Ja, det gør det jo også her. Ja, men det bliver produceret udefra. Det bliver produceret udefra. I en almindelig motor, der er det jo, bliver det jo suget ind eller trykket ind, og så kommer der enten en gnist eller kompressionstrykket. Ja, og her bliver det produceret i en kedel, en trykkedel, og så sendt ind i det, der hedder eksplosionskammer i en benzinmotor. Det er jo så gliderne her, du regulerer, om den skal gå forlands eller baglands. Okay. Det kan vi da godt lige prøve. Ja. Nej, det kan vi ikke, for vi har regn på, og vi ved ikke, hvad de andre laver. Okay. Det kan vi ikke. Yes. Hvis vi så går ned, kan du så ikke lige vise mig de udvendige dele? Som sagt, der har du jo så kulkassen, og så har vi så vand under den ene. Ja, det er simpelthen en vandbeholder, det her? Det er en vandbeholder. Der er 400 liter vand ned under. Og det kan man så sætte ind med vandpumpen, som sidder her, som bliver trukket mekanisk fra krumtappen. Ja, der skal simpelthen pumpes vand ind i tryk. Der skal vand ind i kedlen. Ind i kedlen, ja. Eller man kan sætte det ind med det der hen, injektor om på den anden side. Okay. Det vil sige, det er damptryk, der tager vandet med og skyder det ind i kedlen. Ja. Og det her, det er styrearrangementet? Det er styrearrangementet, ja. Ja, med kæde her. Ja. Hvad så på den anden side, hvis vi går rundt? Ja. Nej, den er leveret tidligere. Der er den der sødeventil, hvor vand og damp kommer om fra injektoren og skydes ind der. Og sikkerhedsventilerne, der blæser, det er de to. Og så fløjten ved siden af, det skal der jo være på en dampmaskine. Og så regulatoren, den med kuglerne, det er den, der svinger ud, for at man kan se, at den holder jo hastigheden på dampmaskinen, selvom den bliver belastet inden for sagen. Så den grønne enhed, det er faktisk der, hvor stemplet, eller stemplerne sidder. Jeg ved ikke, om det er et eller to stempler. Der sidder et stempel, ja. Det er så dobbeltvirkende, når det er en dampcylinder. Der er skiftevis damp kommer fra begge sider, ja. Og så den store mørke enhed, det er kedlen nedenunder, der producerer trykket. Det er hernede, det er dampen producerer. Og så den anden hovedenhed, den sidder herinde, og det er så selve fyret? Det er selve fyret, ja. Og så er der så den rundkæde, som der hedder rundkæden. Den er der rør i, så forbrændingen går igennem rørene ud til skorstenen, og så er der vand udenom rørene. Ja, jamen det er da til at forstå. Ja. Tak skal du have. Ja, selv så. Hvad hedder du? Helge Simonsen. Okay, er det dig, der ejer den, eller hvordan? Det er mig, der ejer den. Okay. Sammen med min kone, ja. Jo. Ja, vi skulle da næsten lige have den i gang, så du kunne se den køre rundt. Ja, det kunne da være fint. Vi siger lige til bagsiden. Den er så sat til at trække savværket her, så det kan være, at vi får lov at se den i funktion. En ekstern udstiller hos Dansk Motormaskinsamling forårstræf 2017. Den går forbavsende stille. Men det forbavser mig lidt, at der overhovedet ikke kommer noget lyd fra den, altså, men det er fordi, den kører i tomgang, eller hvad? Nej, for det første så kører damp. Det, der væser nu, det er sikkerhedsventilerne, fordi at vi har overproduktion af damp. Fordi vi laver ikke noget, vi har holdt stille, og nu kører det hele bare tomgang. Det eneste, vi trækker, det er saven, men saven laver ikke noget lige nu. Så den er nærmest lydløs, altså lige nu? Den er faktisk lydløs. Ja. Dampmaskinen? Ja. Det er den rem, der kører, den lille, der kører, der krydser, det er den,
Den bliver trukket fra krumtappen, går op på regulatoren. Regulatoren har svinget helt ud for at holde den hastighed. Ja. Hvis den så pludselig bliver belastet, så tager den jo hastighed, så falder kuglerne lidt ind, så lukker den mere op for dampen, så er den op i hastighed igen. Yes. Tak skal du have. Det er ordentligt.